Det her det er en prototyp af den opgave, som maskinsnedkerne skal udføre til DM i Skills 2024. Det er en opgave, vi har udviklet her på Roskilde Tekniske Skole. Og denne her model her er lavet i samarbejde med en flok elever fra Frankrig, som vi havde besøg af. Så i løbet af 10 dage, så fremstillede vi 3 styks af de her møbler med forskellige farver på jalousierne. Og ligesom lavet prototyper af, hvordan møblet skulle være. Det endelige møbel kommer til at være en lille smule anderledes, fordi at vi har selvfølgelig erfaret, at der er nogle små ændringer, der skulle laves. Men ellers i grove træk, så er det det her, som maskinsnedkerne kommer til at stå og kæmpe med, når vi kører konkurrence her til april her i Roskilde. Det er et barskab med 2 små skuffer til proptrækker og hvad der endelig er. Heroppe kommer der til at sidde nogle vinglasophæng. Dem nåede vi ikke, da vi havde besøg af de franske elever, men der kommer til at sidde nogle vinglasophæng her. Og så er der også en serveringsbakke i møblet her, som man så vil kunne tage ud og mixe dine drinks, tage den hen og så gå videre ud til sine gæster med.